I 2023 har Finland været aktivt involveret i at forbedre sikkerhedsforanstaltninger både regionalt og globalt. Finlands optagelse i NATO i 2023 var en betydningsfuld begivenhed, der styrkede landets engagement i transatlantisk sikkerhed og markerede en bemærkelsesværdig udvikling i det geopolitiske landskab i Europa. Formandskabet for Rådet for Østersølandene, CBSS, den 1. juli 2023 overtog Finland formandskabet for Østersørådet, CBSS, fra Tyskland for en etårig periode frem til den 30. juni 2024. I løbet af sin periode har Finland sat omfattende sikkerhed, kriseberedskab og modstandsdygtighed som sine tværgående temaer. Det finske formandskab sigter mod at styrke både den politiske dimension og det praktiske samarbejde inden for CBSS med fokus på at fremme stabilitet, samhørighed og samarbejde i Østersøregionen. Styrkelse af sikkerheden ved de østlige grænser. I 2023 har Finland arbejdet aktivt på at forbedre sikkerheden ved sine østlige grænser. Den finske regering er i gang med at bygge et pilothegn ved den østlige grænse, som forventes at være færdigt i sommeren 2023. Dette hegn er en afgørende komponent i et forbedret grænsesikkerhedssystem. Barrieren er designet til at forhindre umiddelbar passage, krydsning og underminering, mens den også bremser og dirigerer bevægelser langs grænsen. Det vil gøre det muligt for grænsevagten at reagere mere effektivt på mulige hændelser ved grænsen. Derudover vil der blive implementeret et teknisk system, som giver myndighederne besked, hvis nogen rejser ulovligt ind i landet. Målet er at forhindre irregulære grænseovergange og bedre spore og identificere dem, der kommer ind i landet uden tilladelse. Militær bistand til Ukraine. Finland har vist sit engagement i sikkerheden i regionen ved at yde betydelig militær bistand til Ukraine. I 2023 annoncerede Finland, at de ville afsætte omkring 105 millioner euro til militær assistance til Ukraine, hvilket inkluderer antiluftskytsvåben, ammunition og andet forsvarsmateriel. Denne bistand markerer den 17. pakke af forsvarsmateriel, som Finland leverer til Ukraine. Beslutningen om at tilbyde yderligere støtte var baseret på Ukraines behov og de finske væbnede styrkers ressourcer. Finlands forpligtelse til at støtte Ukraine ses som afgørende for at sikre Europas og Finlands sikkerhedsorden i de kommende årtier. Samlet set engagerer Finland sig i 2023 aktivt i bestræbelserne på at styrke sikkerheden både i Østersøregionen og uden for landets grænser ved at tage lederskab i CBSS-formandskabet og yde militær bistand til Ukraine. Disse handlinger demonstrerer Finlands engagement i at håndtere sikkerhedsudfordringer og fremme stabilitet i regionen.